Hvad er så alternativet til det her? Er det kulstof, hvad hedder det, værker, som i stedet for vindmøller og grøn energi og så videre? Hvad er atomkraft? Hvad skal vi have? Jamen altså, der er flere diskussioner af det her. Det ene det er det miljømæssige, og det andet det er det økonomiske. Og hvis vi holder os til den økonomiske, som vi har gjort her, så det jeg bare siger, det er, at der er risici forbundet med det, og det kommer til at koste. Nogle gange så bliver det præsenteret som om, at det er ovenikøbet en god investering, og samfundet bliver rigere af det. Det bliver det ikke. Det her koster penge, og det er tocifret milliard, formentlig, vi taler om. Men er sandheden ikke, at ingen af os to kan jo vide præcis, hvad fremtiden bringer? Lige og præcis. Der er en risiko ved at investere det her, men der er sandelig også en risiko ved at lade være. Vi kan meget vel komme i en situation, hvor det her viser sig at være den bedste investering, vi nogensinde har gjort for fædrelandet. Vi kan også bevares komme i den modsatte situation. Det kan jeg da ikke afvise. Men jeg opfatter det helt modsat dig. Jeg opfatter det som en form for forsikringspræmie, vi foretager. Dels fordi det er godt for miljø og klima, men så sandelig også fordi det er en meget beskeden merpris, vi betaler, for til gengæld at være sikret, om man så må sige, imod udviklingen på priser på fossile brændsler, som vi går sådan her, men strukturelt set går opad. Det er et andet eksempel. At en antagelse om, at de fossile brændsler vil blive ved med at blive dyre, det kan da godt være. Som du siger, vi kender ikke fremtiden, og den her anerkendelse af, at det er risikabelt det her, den hilser jeg meget velkommen, fordi jeg synes, det har manglet lidt i debatten, at vi ved faktisk ikke helt, om det her vil være en god investering eller ej. Så indrøm det, når du taler om det. Det gør, men du så også indrømme. Og en af de risici, der er, altså bare for nogle få år siden, der talte alle politikere om, at inden 2020, der vil der være 200.000 elbiler på de danske veje. Nogle få år før det, så sagde man, at bioetanol er det helt store. Og begge de ting ser man helt anderledes på i dag, fordi det er nye teknologier, og det er meget usikkert. For få år siden, der talte man om, at de fossile brændsler vil blive ved med at blive dyrere og dyrere og dyrere. Nu er der kommet ny teknologi, der gør, at man kan udvinde gas på nye måder, fracking, der gør, at gaspriserne styrter ned i USA. USA er rundt omkring i verden, bliver der fundet bliver hele tiden gjort nye oliefund, som gør, at nogle energiøkonomer i hvert fald sætter spørgsmålstegn ved, om energipriserne rent faktisk i fremtiden vil være så høje, om de fossile energipriser vil være så høje. Det ændrer jo regnestykket markant. Så det eneste, jeg påpeger, det er, at der er nogle kæmpe risici forbundet med at lave en fra centralt politisk hold og lave en stor samfundsomstilling, som er dirigeret af politikerne. Men vil du så også anerkende, at der er en stor risiko ved ikke at gøre det? Altså, vi lige kan vel komme i en situation, hvor det ikke at blive ressourceeffektiv, det ikke at have mere mangfoldig, om man så vil sige, udbud af energikilder, i stedet for kun gas eller kun kul, som vi har de facto har været i Danmark. Vi har 80% kul. Ja. Vi har været ekstremt sårbare over for udviklingen i kulpriser. Det at have en større mangfoldighed og sikre, om så at sige, prisstabiliteten, det er da selv også meget værd, når mere omkostning, som vi kan diskutere fra nu af til dommedag, hvor stor er, ikke? Men selv hvis jeg køber din præmis, så er den jo til at overskue. Det I tordner imod, det er jo de generelle elafgifter og om man så må sige, vi ligger på al vores energi, men som intet med en grøn omstilling at gøre, det er en meget, meget, meget lille procentdel af de afgifter, der faktisk har med en grøn omstilling at gøre. Ja. Der er jo det ved det, at hvis de fossile brændsler bliver ved med at stige, så vil det jo kunne betale sig at gøre det her, så vil folk jo gøre det af sig selv. Så spørgsmålet er, altså I taler jo også om, at vi skal være et foregangsland, og vi skal være foran alle andre osv., og det kan der være nogle sådan klimapolitiske argumenter for at gøre, men rent økonomisk har det jo sjældent vist sig at være en god idé at gå foran alle andre, fordi så er man den, der begår alle fejlene. Men vi har jo begået nogle fejl, det må du indrømme. Ja. Man begår altid fejl, det gør alle, også politikere, det vil jeg gerne erkende. Det der er vores udfordring, det er, at over de næste 20 år, der skal vi erstatte 2/3 af hele den europæiske produktionskapacitet. Og det, vi vælger at erstatte vores nuværende kul- og naturkraftværker med, det skal altså stå i 30-40 år. Og da vi er enige om, at ingen af os kan vide præcis, hvordan markedsudviklingen bliver, så er min indstilling altså bare, lad os nu sikre os, at de investeringer, vi laver nu, de i hvert fald er stabile. Og man kan sige meget om vindmøller, som er en velafprøvet teknologi, men vi ved, hvad prisen bliver. Og når vi kan se, at den med de nuværende markedsvilkår er marginalt større, måske, men meget vel kan vise at være god forretning, så siger jeg bare, lad os nu lade være med at investere i kulkraftværker, der binder os til én teknologi i 40 år, og lad os i stedet for få en mere mangfoldig og mere grøn energiforsyning. Det synes jeg ikke er uansvarligt. Kan man konkludere af jeres debat her, at det at støtte de grønne erhverv, det er mere sådan en politisk ideologisk beslutning, end det er en sikkerhed for, at
at sikre vækst og økonomisk fremgang? Altså, der er ingen tvivl om, at det primære formål for os ved at omlægge den danske energisektor, det er det at sikre, at vi gør vores for at undgå de 4 graders opvarmning af kloden, som vi er, har direkte kurs imod. Det er da det primære formål, og at vise resten af verden, at det kan lade sig gøre på en økonomisk fornuftig måde. Det er det primære formål. Men så vil det være nogle skarn, hvis ikke vi høster de erhvervsmæssige muligheder, der ligger i det. Selvfølgelig skal vi gøre det. Så 2 fluer med et smæk overop, det lyder som en god deal. Det er ikke på den her måde, man skaber vækst og fremgang i økonomien. Det rent klimaøkonomiske i det, når klimaøkonomerne kigger på det, så synes de, det er en meget, meget dyr måde at gøre det på, at opstille alle de her vindmøller i forhold til andre former for måder at forholde sig til klimaet på. Det er faktisk meget svært at finde en klimaøkonom, som mener, at sådan noget som Kyoto og det, vi gør i Danmark osv., overhovedet klimaøkonomisk giver mening. Så skulle vi lade være med at prøve at tjene penge på klimatiltag? Nej, det synes jeg ikke, men vi skal lade være med at foregøjle os, at det er det, der kan redde Danmarks vækst og konkurrenceevne. Der skal helt andre ting til, som forbedrer de generelle rammevilkår for alle virksomheder. Og vi skal huske på, at selv hvis politikerne kunne blive succesfulde med at udvælge bestemte erhverv og sige, at det er bioetanol, og det er elbiler, og det er vindmøller, og så få banket dem op, så er det jo en forsvindende lille del af den samlede beskæftigelse. Vindmølle, for nogle år siden, da jeg sidst kiggede på det, der var vindmøllebeskæftigelsen 1% af den samlede. Og nu er det jo mindre. Så lad os sige, de får succes med at ramme 5 og sådan nogen. Så er det 5%. Jamen, tillykke, Martin. Men hvad med de øvrige 95% af beskæftigelsen? Ja, og det sidste kommentar. 10% af vores eksport i dag er grønne teknologier i bred forstand. Og endnu en gang, vi udvælger ikke teknologier. Vi men det er jo inklusive grundfos og rockwool og så videre, som jo ikke er din fortjeneste, kan man sige, rent politisk. Det er det, fordi man i det her land har ført en aktiv politik for at fremme energieffektivitet i 70'erne og 80'erne. Hvis du spørger Grundfos og Danfoss, grunden til, at dansk industri støtter den her politik, det er jo fordi, det nytter ikke noget bare at være konkurrencedygtig. Det skal du også være, det er enig med dig i. Der er der også noget, du skal være dygtig til. Ja. Du skal også være dygtig for at kunne konkurrere. Derfor så giver det mening at udvælge de områder, hvor vi ved, alle andre lande også skal gøre noget. Vi skal ikke pick the winner, men vi skal pick the challenge, altså vælge udfordringen. Og ressourceeffektivitet, det er et godt sted at starte. Det blev det sidste ord. Tak skal I have begge to, og debatten fortsætter altså på De Radikales nytårsstævne i Nyborg i dag.